Krydsfelt Nordsminde blev dannet for at støtte aktiviteter på tværs af Odder og Aarhus kommuner. Foreningen er en paraplyorganisation, der samarbejder med andre foreninger og erhvervsdrivende. Hvor vi så samarbejder både med Aarhus Kommune og Odder Kommune omkring de projekter og aktiviteter, vi gerne vil have i det her område. Vi er både initiativtager til nogle aktiviteter, men vi er især nogen, der støtter op om de forskellige foreningers idéer og er med til at prøve at skabe muligheder for en nænsom udvikling hernede. Blandt andet har vi sammen med Odder Kommune det grønne partnerskab, hvor vi har mange partner med fra hele området, hvor vi laver udvikling på den øre siden af krydsfelt Nordsminde. I projektet samarbejdes der blandt andet om opførelsen af en naturlegeplads ved havnen og grillhytte og shelters med mere på Kysing Næs. Ja. Foreningen Krydsfelt Nordsminde har i samarbejde med interessegruppen Trivsel ved Stranden gjort det muligt, at vi kunne få fitnessredskaber herude ved Nordsminde. Og med velvillighed fra forskellige fonde, og selvfølgelig også Aarhus Kommune og lokale aktører. Ja, her har vi en krible-krable-bro, som Nordsminde Kajakklub har samlet midler ind til. Og der krydsfelt Nordsminde har jo så samarbejdet derom, så det også er muligt for alle, udover kajakklubben, at benytte broen til at sætte kajakker i. Samtidig er der nogle hyttefade, man kan bruge til krabber og hvad man ellers kan fange hernede. I år har vi jo valgt at gøre det krydsfelt Nordsminde sammen med Ejstrup Nordsminde Grundejerforening. Så det er rigtig fint, så jeg håber, at det er noget, vi kan fortsætte fremover, det her samarbejde, og gøre det til en tradition sammen med Indrætter. Motion og gåture er vigtigt, så man sørger for at rydde stier, men også at opsætte bænke til pauser. Hej, jeg hedder Svend, og er med i krydsfelt Nordsminde som alt muligt mand. Vi har forsøgt flere gange op at starte en cykelklub, men det er ikke blevet til noget endnu på landevej. Nu prøver vi, om vi skal have bjergcyklerne frem. Jeg ynder mig at cykle i skoven og på vores stier herude over strandengen og sporene, som er lavet til os. Ejstrup Strand og Nordsminde Grundejerforening er i gang med at se på muligheder for etablering af en sti på strandengen. Som yderligere motionstiltag er der hver tirsdag formiddag en gågruppe, der traver adskillige kilometer. Foreningen Krydsfelt Nordsminde samarbejder med Fællesrådet i Beder Malling Ejstrup og med Saxil og Omegns Lokalråd om forbedring af de trafikale forhold, specielt med hensyn til de manglende cykelstier og de skrantende busforbindelser. I juni afholder vi den årlige havnefest, når som inde for fuld sejl, på vores dejlige havn. Fokus er på lokalmiljøet, og vi efterstræber, at de fleste aktiviteterne knytter sig til havnen og havet og det maritime. Og det er gratis, og der er gratis entré. Krydsfelt Nordsminde er tovholder for alle aktiviteterne, som planlægges i samarbejde med klubberne og foreningerne hernede. Vi har også uden bys aktører med, og det er for eksempel Odder Sportsfiskerforening, Aarhus Dykkerklub, Danmarks Naturfredningsforening og det gamle sejlskib Ålekvasen Anna, som byder på sejlture i bugten. På havnen der er der markedsplads med lokale boder og loppemarked, og det er også for børnene. De har deres eget børneloppemarked, og der er masser af aktiviteter for børn. Fællesspisning har været et stort tilløbsstøbe her i det forgangne år. Der har været fællesspisning i Ejstrup Forsamlingshus, Campingpladsen, Himmel og Hav og Fiskehuset og sidst på Nordsminde Kro. Man kan komme med som gæst til fællesspisningen, men selvfølgelig ser vi helst, at man er medlem af krydsfelt Nordsminde. Søndag den 8. september afholdt Danmarks Naturfredningsforening Naturens Dag.
I år deltog Krydsfelt Nords Minde som noget nyt i denne begivenhed. Jeg hedder Vinnie, og jeg er medlem af Krydsfelt Nords Minde, og har blandt andet fornøjelsen af at være med til at arrangere grundlovsdag, og ikke mindst naturens dag, som jeg brænder rigtig meget for. Og der er så mange muligheder herude. Krabbefiskeri er bare en lille en af dem, så kom I bare nærmere, og det er meget hyggeligt. Altså, jeg hedder så Benny, og jeg sidder med i Krydsfelt Nords Mindes bestyrelse der. Og samtidig med det, så sidder jeg jo så også med i Vinterbadeklubbens bestyrelse. Og på den måde, så får vi jo så bliver jeg jo ligesom bindeledet imellem de der to fingre. Og på den måde også får det der gode samarbejde, som vi rent faktisk har, ikke også? Indimellem så har vi sauna. I den her sæson, der er det sådan cirka en gang om måneden lidt mere, hvor vi lejer en mobil sauna til medlemmerne. Vi håber, at vi på sigt kan få en sauna til at stå fast et sted hernede. Vi bader sammen hver søndag 8:30, uanset om der er sauna eller ej. Ejstrup Strand og Nords Minde Grundejerforening er også i gang med at søge midler til en vinterbadebro. Vi har en meget aktiv bestyrelse, som er med til at være primus motor for aktiviteterne. Men vi har også medlemmer, som er deltagere og er med til at sørge for, at vi har mulighed for at kunne lave de projekter, vi har. Jeg har været med i Krydsfelt Nords Minde fra starten af. Og det er jo Nords Minde Kajakklub. Og vi har noget at gøre med Krydsfelt Nords Minde også. Vi har samarbejdet omkring en bro, hvor kajakker lægger til, og som også er sådan en krible-krable bro for børn. Der opstår et fint socialt fællesskab, når man laver aktiviteter og projekter. Men man er altid velkommen til at blive aktiv i foreningen, hvis man har interesse for det, vi laver.